Velkommen ind for Unibet TV-studiet, hvor vores vanlige studievært Anders Sidal i sidste uge gik all in på lørdagens dobbelt og brugte gevinsten til at suse til Spanien for. Derefter lader også to i studiet, Torsten Kjems fra Tipsbladet og finalist i Medieligaen. Vi skal finde en lørdagskombi. Ja. Jeg kigger mod Holland. Hvad med dig? Jeg kigger mod Frankrig. Og, I hvad der har udviklet sig til et kringlet kvalløb om europæiske pladser? Det har det. Jeg kigger på kampen Lyon-Nice. Ja. Lyon på hjemmebane. Lyon ligger nummer 3. En placering, der indtil Europa League-finalen blev afviklet, kun var Champions League-kvalifikation, men nu faktisk er blevet til en direkte plads i gruppespillet i Champions League. Lyon har et forspring til Marseille på fjerdepladsen på 1 point. Fjerdepladsen giver direkte adgang til Europa League-gruppespillet, så det handler altså om Champions League og Europa League-gruppespillet. Lyon havde alle muligheder for ligesom at køre den her stort set i hus i seneste runde. De tabte 3-2 og var foran 2-1, indtil der var spillet 88 minutter. Lukkede så to rigtig, rigtig dumme og dyre mål ind. Men gør det ovenpå en stime af kampe, der hedder 8 sejre i træk. I de 8 kampe vinder de med en samlet målscore på 27-4. Så det er ikke fordi, at de er i dårlig form. Der gik lige et eller andet galt til sidst i 3-2 nederlaget i det seneste, men ellers har de stormet afsted mod en fuldstændig voldsom slutspurt i ligaen. Så det handler altså om, de skal ud og hente den her sejr, så Marseille på fjerdepladsen ikke kommer op og nubber tredjepladsen. De møder Nice, som ligger på sjettepladsen, som også er Europa League givende. Nice har godt nok risikoen for at smide den her sjetteplads, hvis det bliver til nederlag, så på den måde har de egentlig alt at spille for. De er bare ikke særlig stabile, og på udebanen er de overhovedet ikke stabile. De har ikke vundet i 3 kampe i træk, og derfor hælder jeg mod, at Lyon får fejret den her svipser fra den seneste spillerunde af banen, og tager en sikker sejr, gør det med Asian-1. Asian-1. Det kombinerede vi så med en kamp fra Holland. En målrig kamp, satte jeg på. Utrecht Vitesse, de skal afgøre hvem. Der bliver den sidste hollandske repræsentant i Europa League. De 4 semifinaler, der blev afviklet for at komme frem til den her kamp, sluttede med 3, 3, 7 og 7 mål. I tirsdag spillede de her to den første duel. Den sluttede med 3-2 til hjemmeholdet. Det er mildest talt ikke kedeligt i Holland i øjeblikket. Vitesse seneste 7 kampe bød på 7, 7, 5, 4, 7, 3 og 5 kasser. 10 og Utrecht seneste 11 kampe havde mål af begge parter. Det vil være naturstridigt, hvis det her det går hen og bliver kedeligt. Over 3 mål kombineret med sikker sejr til Lyon.